SDU Esbjerg har fremragende studerende og universitetslærere i et internationalt miljø, hvor vi kommer rigtig tæt på hinanden. SDU Esbjerg er også meget dynamisk. Vi udvikler hele tiden nye uddannelser og nye forskningsfelter, som der er brug for. Vi har lavet nye uddannelser i Energy Management og i en kandidatspecialisering i konkurrence- og eliteidræt. Og meget spændende i øjeblikket er, at vi har en ny lægeuddannelse i støbeskeen. Folkesundhedsvidenskab og SDU Esbjerg, der kan vi det her med at hvad skal man sige, undersøge social ulighed i sundhed ud fra sundhedsprofiler. Altså den er stigende, men selvfølgelig er realvæksten også stigende. I fremtiden der vil vi helt klart kigge på demensområdet. Det er et område, der er i vækst, og det er vigtigt at lave sunde rammer og give de demente medborgere et meningsfuldt og værdigt liv. I dag der beskæftiger vi os med rigtig mange ting. Biodiversitet, udvikling i Arktis, energi. Vi er sådan set eksperter i at være tværfaglige. Vi er økonomer, ressourceøkonomer, miljøøkonomer, og vores forskning bygger ovenpå det, som andre folk har fundet ud af i naturvidenskab, tekniske videnskaber osv., og vi binder det sammen. Det viser sig jo gang på gang, at når studerende de kommer til Esbjerg, så har de måske nogle fordomme, når de starter, men når de først kommer hertil, så oplever de jo faktisk en fantastisk by, fordi der er faktisk rigtig gode muligheder. Vi har næsten jobgaranti, hvis man slår sig ned her og tager en uddannelse. Når vi har SDU, betyder det både, at vi har fremtidens arbejdskraft, så dernæst også de vidensdele, som vi ikke nødvendigvis lige står og mangler, men som udfordrer os kvæg, praktik eller bachelor-kandidatopgaver. Jamen altså, da jeg blev ansat herude, så var det lidt med den udfordring, jeg skulle skabe min egen stilling. Og til at samme sådan kigge på miljøspørgsmål, det har lidt udviklet sig sådan, at når jeg nu forhåbentlig er færdig med min kandidat, har jeg lidt fået låning på et fuldtidsarbejde. Jeg valgte SDU Esbjerg, fordi at uddannelsen her den er bygget op omkring nogle semesterprojekter, hvor man får lov at samarbejde med erhvervslivet. Og det synes jeg er super fedt, for det gør det mere praksisnært. Så det er hovedsageligt derfor, jeg valgte det.